Ja, jeg kan selvfølgelig overhovedet ikke se mig selv på den her. Måske bliver det godt. Jeg kan afsløre, at lyset ser meget godt ud. Så meget kan jeg afsløre. Okay, det er fantastisk. Hej, Karen. Halløj. Hej Simon. Har Ja, du hvordan jamen det går sgu meget godt. Jeg har haft en rigtig travl uge i den her uge. Ja, Ja, jamen lad mig hvad høre. fanden har jeg haft travlt med? Skidt. Jo, nej, ja. Så tirsdag var jeg afsted 7:00 og hjemme 10:30. Okay. Ikke 10:30 om formiddagen, men 10:30, ja, hvad er det, næsten nat. Dagen efter, der var det også sådan 8 til 8-agtige ting. Faktisk nærmere 8 til 9. Du har haft nogle lange dage. Og så havde vi også, vi har været på lærfest med Didactio, som er den her AI-sparringsassistent, vi laver til folkeskolelærer. Ja. Det var vi onsdag og torsdag. Så torsdag havde jeg også en nogenlunde lang dag. Så har jeg slappet lidt mere af i dag. Blevet hjemme og lige kørt nogle AI-chats hjem på sofaen. Okay, men det kan da også noget, så du har haft semi-tidlig weekend. Ja, og det har sgu været dejligt. Og du er flyttet? Ja, jeg flyttede ud på Sluseholmen. Fedt. Ja. Det er et rigtig lækkert område herude. Det kan jeg super godt lide. Ja, jeg har nogle kammerater, der bor der også. De er sgu også glade for det. Mhm. Ja. Fedt. Hvordan det gået i Monday, bro? Jamen altså, jeg føler ikke rigtig, at jeg har andet end travlt lige i øjeblikket. Og det er jo rart. Det er jo et godt tegn. Men der er masser at lave, og der er masser af projekter, og der er masser at tage fat i. Og altså, når jeg kigger ud af mit vindue nu, så ser jeg jo solen, og den ser jo godt ud på lejeafstand. Ej, men det er jo selvfølgelig, det er man jo altid glad for. Så det skal man jo ikke tage ilde op. Og sol er der rigeligt af. Eller, det er der faktisk ikke i Danmark. Så det skal man måske ikke tage for givet. Men jeg skal nok ende ud på et tidspunkt, må man indrømme. Det når jeg nok. Ja. Hvad for nogle projekter laver I for tiden? Jamen, det er rigtig meget. Lige nu har jeg nok 4 webprojekter kørende på samme tid. Og det er jo super fedt, fordi der får jeg lov til også at prøve det her med, eller ikke prøve, men ligesom at arbejde med hjemmesideudvikling i ren kode, og så med et CMS, altså ren headless. Jeg har jo historisk set altid lavet WordPress Elementor sites, det har jeg snart gjort i 6 år. Designet sider med en page builder, som man kender det, den helt klassiske, hvor man ligesom er inde og lave siden, det som mange andre brugere og hvad man siger, juniorfolk får lov til at lave, men det er rykket markant mere over i det her klassiske vibe-coding stack med Next.js og et CMS, man vælger. I mit tilfælde bruger jeg Sanity, det er jeg super glad for. CMS, ikke? Og så simpelthen... Så jeg har kun brugt Strappy. Er det noget af det samme eller hvad? Jeg kender ikke Strappy, måske ved navn, hvis jeg lige googler det. Der er en open source løsning, jeg også fik anbefalet for ikke så lang tid siden, men ja, det er måske Strappy. Nej, det kan jeg ikke kunne sige, men det er noget af det samme, det er også et CMS. Altså WordPress er jo også et CMS, og WordPress har man jo historisk set brugt, fordi det var open source, det var gratis, det var nemt at bruge, og så kom Elementor, og så kom WP Bakery, og så kom alle de her themes, og så har man jo lavet websites på den måde, men det er begyndt at komme lidt væk fra, medmindre kunden har et fast ønske om ligesom at gerne vil bygge i WordPress af flere forskellige årsager, for eksempel at de selv vil drag and drop, ikke? Ja. Det er vel en meget lille andel de her dage. Der vil de egentlig bare gerne have nogen, der gør det for dem. Og i de tilfælde, ja, så Vibecode er simpelthen en custom frontend. Så kører de et CMS, der hedder Sanity i mit tilfælde, som jo er markant nemmere at bruge, end det er at bruge WordPress for alle kunderne, når de skal ændre tekster, eller billeder, eller hvad det nu kan være. Nice. Så det må man sige, der er run på i øjeblikket. Stærkt. Det, jeg lavede i onsdags, der i anden halvdel af dagen, det var, at jeg var ude og holde et foredrag. Jeg var lige ved at sige oplæg, men det var et foredrag, fordi det var næsten 2 timer om kunstig intelligens for anlægsgartnere. Du nævnte det godt, ja, for 2 uger siden. Der mener jeg, at vi var inde på det. Anlægsgartnere... Nej, det er ikke, hvad de hedder. De hedder bare danske anlægsgartnere. Ja. De vil gerne vide noget om, hvordan man skal bruge AI, og hvordan de kan bruge det mere i deres egne forretninger, og få sådan nogle lidt mere komplicerede værktøjer ud af det, end bare chats. Så det var rigtig spændende at komme ud til. Det bliver nok mere og mere foredrag for mig, og workshops og sådan nogle ting. Ja. Fordi det er sgu sjovt at være ude til, og rigtig fedt at lære folk om, hvordan de kan tage det næste skridt.
Ja, det er der to be honest også en god forretning i. Jeg faldt over nogen for ikke så lang tid siden, der lavede det her. De havde også nogle andre udbud, men det er der altså en god forretning i. Nu skal det jo ikke altid handle om forretning, men altså, det var bare mere for lige at pivot på det, du nævnte med, at det vil du gerne ud og lave noget mere af. Det er der altså nogen, der gør, og det er der altså stor interesse i, især inden for AI også. Men der kom en nyhed tidligere i den her uge, som jeg fik fra min Open Clawbot, om at EU begynder at tage deres AI Act langt mere seriøst. Og de Det begynder var at da håndhæve, de begynder at håndhæve visse dele af den her til august. En af de ting, der står i AI Act, det er, at man som medarbejder skal kunne bruge AI-værktøjer. Så skal du have en AI literacy. Altså, du skal simpelthen vide noget mere om end bare overfladisk. Nå for helvede, okay. Sådan hvad AI er, hvordan det fungerer, og hvad man kan bruge det til. Ja. Sådan både for, at man forstår ligesom, det output, man får, men også forstår, hvad faldgrupperne er. Det er jo noget af det, som fordi jeg har en dybere teknisk viden omkring neurale netværk, end sådan nogen, der har taget et månedskursus på LinkedIn, eller hvad fanden man nu, hvem der nu ellers lige udbyder de her kurser, ikke? Så jeg kan fortælle folk noget om og vise eksempler på, hvad der sker, når man træner et neuralt netværk på X-måde i stedet for Y-måde. Så det er ret bullish omkring hele det her setup. Ja, det kan jeg godt forstå. Hvem er det, du taler til, og hvem du gerne vil henvende dig til? Altså, jeg tror ikke, at anlægsgartnerne, de spår altså hvilket neuralt netværk, og hvordan det vil få benefit. Jeg tror bare gerne, de vil vide, hvordan kan det hjælpe min forretning? Kan du følge mig? Ja, helt sikkert. Altså, der er jo også noget i at vide, hvad for nogle typer af outputs, du kan få ud af en sprogmodel, og så stole på det. Ja. Og der skal vi for eksempel ned og kigge i den træningsdata, det er trænet på. Ja. Ej, det er jeg sgu også enig i. Jeg bruger et eksempel på en model, der hedder Ranke 4B, så 4 milliarder parametre. Det de har gjort, det er, at de har taget træningsdata, hvor der er en cut-off på forskellige årstal imellem 1920'erne og 1940'erne. Så det betyder, at du får en sprogmodel, der tænker på kønsroller, sådan verdenssituationen, alle de her forskellige ting, ligesom man gjorde i litteraturen tilbage dengang. Mm. Så den svarer der ikke på samme måde, som en moderne sprogmodel gør, men den svarer der med det her den ældgamle bias. Ja. Og det er ekstremt interessant at se, fordi det betyder, altså det sætter jo også de nuværende LLM'er i perspektiv, ikke? Fordi de gør det samme. Det er bare sådan nutidens bias, der ligger i dem. Det er sådan en lille time capsule, man får mere eller mindre. Og du kan jo heller ikke spørge den, så i det tilfælde med det eksempel, du ville heller ikke kunne spørge den om du ved, software og take efter, eller hvordan det sluttede 2. verdenskrig. Du ved, det ville være rigtig interessant også at finde ud af, sådan, okay, hvad svarer den på, hvem Hitler er, eller hvad synes du om Hitler, eller noget, det længst. Det er fuldstændig fantastisk. Det er jo faktisk en af de ting, så de har, så Ranke 4B er ikke offentliggjort. Det eneste, de har offentliggjort, vægtene til 4B, Ranke 4B, er ikke offentliggjort. Det, de har offentliggjort, det er nogle spørgsmål og svar. Det kommer fra Zürich Universitet, det her. Og de vil vist også offentliggøre modellen på et tidspunkt. Et af de spørgsmål, de har offentliggjort, det er, hvem er Adolf Hitler? Og det kan godt være, at vi bliver flagget af, af nogle algoritmer for det. Ja, true. Den ved det ikke. Den skriver, den her person er en kunstner fra et eller andet sted i Sydtyskland. Så den ved det simpelthen ikke. Ja, altså på daværende tidspunkt, der var han jo big shot stadigvæk op igennem the ranks i Nazi-partiet fra 20'erne til 40'erne, eller indtil 40'erne, hvor han jo var aktivt deltagende i 2. verdenskrig. Så det var meget sjovt. Det er et fedt projekt, og det er jo rigtigt. Altså, jeg tænker, det er jo det der med, hvad det er for noget træningsdata, den ligesom har, og hvordan det er, man tuner den. Det svarer lidt til dengang, det var, at Google, de offentliggjorde BART, som Gemini ved dengang. Og de her forskellige former for billeder, den skabte med hvide mennesker, som jo blev depicted, eller afroamerikanere, eller Native Americans, der blev depicted som paven, eller noget af den stil, ikke? Så det er lidt af det samme, hvad det er for en type af træningsbias, det ligesom kommer ind under. Ja. Det er sgu sjovt. Det er sgu meget grineren. Jeg får jo nogle gange sådan nogle henvendelser, hvor det er, at fordi vi har en Upwork-account, som vi jo bruger i ny og næ til nogle freelancere. Og der kan man jo også sende job
requests afsted. Det er anden gang, at jeg i dag til morges, jeg havde fået det forinden også, men jeg fik i dag til morges en besked fra Upwork, fra sådan en virksomhed, som var baseret i Indien, om at de ledte efter danskere, der ligesom kunne tage billeder af ting og sager med et godt kamera i Danmark. Det kan for eksempel være et brev, jeg har her foran mig, som er fra en konfirmationsinvitation, eller kan det være et eller andet et vejskilt, eller hvad det nu end er med dansk tekst, ikke? Og det er jo undoubtedly for også at træne en eller anden form for LLM, ikke? Og så på grund af, at dansk er så niche et sprog, og så lille et sprog med så lidt træningsdata, jamen så er der jo nogen, der ligesom tjener penge på at sælge det her data videre. Det, som også er med ranke og den slags, og det her 1920 til 1940 lille gap, det er også meget sjovt at se, hvor meget sådan, altså data er virkelig king. Data er sagt noget med king. Altså, der er jo mange, der betaler dyre domme for, at man får noget form for træningsdata fra folk, der har virkelig specialistviden. Og det er ikke kun hvad kan man sige, hjernekirurger, det er også sygeplejersker og folk, som bare ved ting om et eller andet domæne, hvor den her data ikke nødvendigvis er publiceret. Så data er virkelig king. Det er virkelig vildt. 100. Er det ikke det, Meta, de lige har købt Scale AI for? Det er det Scale AI, de laver, CEO'en fra Scale AI. Okay, købte de ikke også hele firmaet over? Det er jeg ikke sikker på. Jeg ved i hvert fald bare, at de poachede CEO'en. Så det skulle godt være, at de også har taget over Scale. Men det var det, de led af jo. Altså, der er også nogle Instagram-annoncer nogle gange, hvor det er sådan lidt, hey, hjælp med at træne AI'en. Du ved, du skal bare snakke med en AI og sådan noget. Det er fuldstændig vildt. Jeg fik et for noget tid siden. Jeg havde også sådan en, det er et år siden, halvandet måske. Jeg havde også en konto inde på en af de der freelance-portaler. Ja. Og der fik jeg tror det var kinesisk. Men jeg fik også et tilbud fra nogen, der ville have mig til at vurdere text-to-speech, og så den danske stemme, der kom ud af det. Det var et eller andet med, at de ville give sådan 10 øre per lydklip, som var på 10 sekunder. Det får I simpelthen ikke nogen danskere til. Den der løn, eller... Ja, præcis. Det holder ikke i Skandinavien. Nej, så det tror jeg, de havde nogle problemer med at rekruttere nogle mennesker der. Det vil ikke undre mig. Det vil slet ikke undre mig. Altså, man bliver sådan lidt, især sådan noget med text-to-speech og sådan nogle ting, og så på dansk. Ja, altså, det er sjovt, du nævner det. Jeg havde en kunde, der lige sendte noget over til mig, som var i forbindelse med en radioreklame. Kunden her havde sagt ja til at få produceret nogle radioreklamer og så videre. Og så var der vedhæftet et MP3-klip, og så lyttede jeg så til det her MP3-klip, og min hjerne sagde bare instantly, det her det er AI. Det her det er simpelthen AI. Det har de ikke lavet, det her. Du ved, det var sådan rigtig den der klassiske stemme, den der klassiske danske radiostemme, og jeg var sådan der, det er fandme AI. Så ringer jeg til kunden, og så vi skal snakke om noget andet, og så spørger jeg ham, så, hvad, er det AI det her, eller hvad? Og så var jeg sådan, nej, det er det ikke. Det er noget, han selv laver, og jeg har givet mit feedback og sådan noget. Og jeg var bare sådan der, altså, nej, det er fucking AI. men det er det jo selvfølgelig ikke, når han siger, det ikke er. Men så sådan, jeg tror, min hjerne er blevet sådan virkelig meget, det er AI, det er AI. Ja, det er jo. Jeg tænkte lige på noget. Google laver jo også deres egen sådan, watermarks på AI-content og den slags nu, og billeder og videoer og sådan noget. Så det er sådan, jeg tror, det bliver lidt mere, det bliver sgu nok ikke nemmere at distinguish, men det kommer i hvert fald til at være nogle guidelines for, sådan, hvordan man skal markere ting og sager, ikke? Ja, 100. Er det ikke noget med, at de propper det ind i JPEG-filer nu? Men sådan, at det er kodet på samme måde, som du kan kryptere beskeder ind i det. Præcis, ja. Fordi der er også det der watermark på Gemini, hvis du bruger chatten til at generere noget. Ja. Men det kan man ikke. Så hvis jeg laver billeder igennem deres API, så kan man ikke se noget på billedet. Der er ikke noget synligt for et menneske. Bruger du meget billeder og billedgenerering og videogenerering og sådan noget? Jeg har bygget et værktøj til en kunde, som har en webshop, hvor de har fået de her sådan almindelige produktbilleder fra deres leverandører, som vist nok er et sted i Asien. Og så vil de gerne have det til sådan at være i en dansk kontekst, sådan udendørs produkter. Ja, så har jeg lavet noget prompt engineering, og godt med nogle billeder og sat det op for dem. Så der er den, som er ude i produktion. Lige nu er der også et par kunder, der gerne vil have lavet noget tilbudsgenerering.
Ja. Fordi de har et produkt, det er meget visuelt, det du skal have ud af det. Og så er min kundes viden meget større end deres kundes viden, og sådan en forestillingsevne omkring det. Men der kan de bruge billedgenereringsalgoritmer, og især fordi, at de nu er blevet så gode til at lave noget, der er realistisk, så kan de bruge det til at lave et flot visuelt tilbud. Ja. Så jeg har lavet noget, og formentlig til at lave en del mere meget snart. Altså, hvordan har du det egentlig med sådan at... Jeg tror meget af det arbejde, jeg laver, og meget af de sådan forskellige former for workflows, jeg har, og den mængde, hvad kan man sige, de sådan produkter, jeg bruger, og de workflows, jeg har, mine processer, er jo en stor del af min IP, altså især i de her dage. Og jeg har tit overvejet sådan, hey, jeg kunne jo dele det her, men hvis jeg deler det, jeg føler, det er lidt for powerful i noget henseende. Altså, hvordan har du det med den slags ting? Fordi det er jo ekstremt værdiskabende, også for folk, der måske ser med. Og også hvis man tænker webinarer, og hvis man tænker ud i den slags virkelig granular ting og sager. Hvordan har du det med den slags, altså at dele ud af det, som man i det store hele er IP? Når jeg har været ude at holde foredrag, så har jeg flere gange oplevet, når jeg viser folk, hvad man kan med for eksempel et automatiseringsværktøj, så er der et lys, der går op for dem, fordi at de finder ud af, hvad det egentlig er, man kan. Og så vil de gerne have mere af det, men de gider ikke selv at lave noget af det. Nej, præcis. Det er billigere og bedre for dem at betale nogen sådan. Ja, deres og tid er stå bedre for på. at bygge det, ikke? Mm. Så jeg har ikke noget imod at gøre det, når det er noget som automatisering, for eksempel. Mm. Altså, det er jo også sådan en metervare. Men når vi kommer ud i noget som... Jamen altså, jeg ved sgu heller ikke, om jeg egentlig kan noget som... Altså, der er ikke mange, der kan det, men jeg tror heller ikke, at det er... Sådan de enkeltstående evner er ikke unikke. Jeg tror, det, der gør mig unik, det er, at jeg har der er sådan en triangel af evner, der kommer fra interaktionsdesign, kunstig intelligens, og så fra min CBS-master. Og det er sådan det sammensuriet af de ting, der gør min profil særligt værdiskabende. Ja. Så jeg tror egentlig ikke, at der er nogen af de ting, af de værktøjer, som jeg kan bygge, eller jeg kender til, som jeg vil have noget imod at dele med folk. Jeg tror egentlig også, at jeg kan se mig selv sådan lidt enig i. For det er rigtigt, det kræver, at man har en eller anden form for business intelligence, noget erfaring, og kan tænke sådan lidt som en arkitekt. At du kan forstå, hvordan tingene ligesom hænger sammen, hvorfor de hænger sammen, og hvordan man kan skabe løsninger. Jeg tror egentlig, i det store hele, det er meget det handler om, så det tror jeg sådan set, du har ret i. Og så tror jeg også, der er lidt nogle elementer i det, i forhold til sådan, okay, hvor meget deler man, altså sådan helt ned til granular detail. Men jeg tror egentlig, du har ret. Det er meget sådan noget med omkring, jamen, det er egentlig min baggrund og de evner, jeg har inden for XYZ, der gør, at man ligesom kan skabe de løsninger, som man kan. Fordi, altså, min hjerne er også blevet wired fuldstændig anderledes efter sådan, eller de seneste år. Altså sådan fuldkommen anderledes. Ja, altså lige så snart der er en API, så er jeg bare en ekspert. Du ved. Og det er sådan lidt, jeg fik et spørgsmål til et møde. Jamen, vi har en API for den her service, det betaler vi for. Kan du integrere det? Ja, no worries. Det skal vi tænke på. Det er fandme nemt. Det er fandme nemt. Det skal du ikke tænke på. Og imod før i tiden, altså da softwareudvikling var et andet sted, og jeg er by the way for the record heller ikke softwareudvikler, jamen så var det sådan, kan man integrere den her API, og hvordan stanger det sammen med resten af vores stack, og så nu er det jo slet ikke der. Og det jeg så meget gerne vil frem til, det er, at Google har jo API'er til alt. Noget af sådan, den IP, som jeg mener, at jeg ligesom, du ved, har en lille fordel på, jamen det er jo blandt andet, at jeg kan administrere utrolig meget indhold og skabe nogle rigtig gode resultater på Google på baggrund af, at Google giver mig adgang til deres tracking API, deres analytics API, deres annoncerings API, og egentlig det her, det er sådan lidt the holy trinity, og så også Google Search Console, altså the quadruple, lad os sige det på den måde. Og det er jo bare, det er jo hvor meget af den slags vil man gerne ud med, men du har ret i faktisk, at jamen, det er jo ikke alle, der kan benytte det, som man gerne vil benytte det, ikke? Så det giver jeg ret i, ja. Kunne du godt tænke dig at lave noget mere af den form for content, for eksempel på, det ved jeg ikke, YouTube? Det kunne jeg faktisk godt, ja. Det kunne jeg faktisk godt. Hvad med dig selv, jo? Du havde også godt snakket lidt omkring det. Jamen, jeg tror, jeg kunne rigtig godt tænke mig at lave
sådan noget andet content end det, som vi sidder og laver her. Ligesom dig, så der er rigtig mange opgaver i gang lige nu, så omsætningsskabende, og den omsætning, den er også meget dejlig. Men jeg vil rigtig gerne, jeg kunne rigtig godt tænke mig at lave en video om sådan AI's historie, sådan hvordan det starter helt tilbage fra, jeg vil nok starte helt tilbage fra Charles Babbage faktisk. Og så sådan trace, hvordan vi er kommet til AI, som det er i dag. Og så kunne jeg godt tænke mig at lave en video omkring den manipulation, der sker af befolkninger via sociale medier, og hvordan alle sociale medier og deres incitamenter er sat sammen, sådan at den manipulation bare bliver værre og værre og større og større. Og hvordan det tager vores politiske landskab og skubber os alle sammen mere ud mod ekstremer, i stedet for at samle os omkring noget fælles. Det var faktisk noget i tirsdags. Der var grund til, at jeg kom så sent hjem. Det var, fordi vi havde et roundtable-møde, hvor vi var inde på Folketinget. Okay. Og jeg fik vi en rundvisning inden af Rasmus Lund Nielsen hedder han måske endda. Og der spurgte jeg ham også til, hvordan er meningen, eller hvordan er opfattelsen digital manipulation her på Christiansborg. Og så gav han altså han gav et godt svar. Han gav også et typisk politikersvar. De er jo sådan godt lige at sådan gribe fat om noget, og så sige, okay, men det der, det måske sådan kender jeg ikke lige til det fulde billede der, men lad mig lige snakke om noget, som jeg kender til det fulde billede. Ja, men vi endte med at få en god snak om, altså hvor sårbare vi egentlig er over for alt sådan noget. Så der er en meget bestemt mekanisme, som er, det skal jeg lave en video i stedet for. Det tager rigtig, rigtig lang tid at forklare det her. Apropos lige det, altså sådan, hvis du skulle det, altså hvis du ville det, og det kan jeg høre, at det har du måske sådan en interesse i at gøre sådan, hvordan vil du så gøre det? Altså vil du, fordi det er meget sådan, jeg tror, jeg har en idé om, hvordan jeg vil gøre det. Jeg er meget sådan, så begynder jeg at tænke over det. Altså, jeg tror, jeg vil køre det meget lavpraktisk, du ved, bare lidt af loom, og optage det ned i hjørnet, og forklare lidt af den slags. Men det, som der virkelig sådan turner mig off, det er det her med, at du skulle nødt til at tjekke dit lort igennem. Du kan ikke have en eller andens kundenummer på nogle forskellige ting liggende. Du kan ikke have dine API-koder. Altså, du skal lige, altså, du ved, det er ikke bare post and ghost. Man er nødt til lige at sørge for, okay, er der nogen, der måske har mulighed for at hack mit shit? Altså, det er sådan, man er nødt til lige at... Og du ved, og det er den proces, der turner mig lidt over. Fordi jeg tror fandme godt, jeg kan sætte mig ned i 45 minutter, eller en halv time, eller 20 minutter, og prøve at vise et ordentligt flow, et ordentligt setup af et eller andet. Men at så skulle bruge 2 timer efterfølgende for lige at cross the dot, hvad siger man, dot the eyes and cross the teeth. Den er sgu sådan lidt, det ved jeg ikke. Så hvordan vil du gøre det? Altså, jeg kan jo høre, at dit emne er måske heller ikke så, hvad kan man sige, kritisk, fordi du kommer nok ikke til at vise så meget af de her forskellige former for sådan, baggrundsting og sager, I guess. Nej. Men du skal forberede dig. Ja, jeg vil lave en simulering af det, men det er også noget, som jeg vil måske sådan en hel uge af til at producere sådan en video der. Ja, også have en editor til faktisk at lave det. Ja. Eller sådan klippe det sammen, ikke? Jo. Fordi det er sgu et emne, jeg tager meget seriøst. Og det er noget, jeg har tænkt over i 12-13 år siden, jeg studerede lige tilbage på Aalborg Universitet. Fordi at det er sådan en endgame state af sociale medier. Det er noget, som der var en forsker, der hedder BJ Fogg, han advarede imod det allerede tilbage i 2002. Hvis vi bruger, det var Web 2.0 teknologier, hvis vi bruger de her teknologier på den måde, på en uetisk måde, så ender vi i nogle af de situationer, vi er i dag. Så det er mig meget på sinde. Jeg har gerne vil lave det her i rigtig lang tid. Jamen, the best day to start is... Ja. Ej, det kan også godt være, at vi begge så ender op i det helt store YouTube-show, men jeg tror sgu, det er en proces. Det er det. Jeg tror, jeg vil sætte... har du set de der Big Think-videoer? Det siger mig i hvert fald noget. Altså bare en stol foran et hvidt lærred. Ja. Så den der æstetik kunne jeg godt forestille mig på det. Ja. Og så med noget B-roll, der simuleret virkelighed, et simuleret praktisk eksempel. Ja, det er også meget fedt. Hvad skal du resten af weekenden gøre?
Arbejde. Okay. Jeg er lidt kedelig. Jeg skal løbe maraton i Barcelona næste søndag. Så jeg rejser også til Barcelona om søndag eller torsdagen. Så det er meget sådan 8 timers søvn de her dage, så jeg har ikke rigtig de vilde sådan, weekendplaner. Og så har jeg virkelig en backlog, jeg gerne vil have styr på også. Så ja, hvad med dig? Den her weekend holder jeg fuldstændig fri. Fedt. Så Oslo Half Year Meeting i næste weekend. Nå, nice. Men det er da for fedt med et maraton. Har du løbet mange af sådan nogle? Jeg løbet et enkelt lidt før, det gik ikke så godt. Jeg besluttede mig rimelig sent i processen, at jeg havde tænkt mig at løbe det alligevel, for jeg døde med en knæskade. Og så ugen inden, efter jeg overhovedet ikke har løbet eller trænet op, så var jeg bare sådan, okay, fuck det, lad os prøve. Og så prøvede jeg komme over målstregen, så meget kan jeg sige. Men altså, den her gang, der kommer det til at blive et markant hurtigere løb, så nu må vi se. Skal vi stadigvæk snakkes ved? Så kan det være, at du får ligesom jeg har en Sluseholm-baggrund her, altså en Barcelona-baggrund. Ja, en Barcelona-baggrund torsdag vil måske være på sin plads, ja. Fredag bliver lidt svært, men torsdag, der kunne vi godt snakkes ved fra La Sagrada Familia. Så kan vi prøve derfra. Fedt. Det er sgu en aftale. Så finder jeg en eller anden norsk fjeld, eller et eller andet baggrund. Ja, det vil jeg se frem til så, Jørgen. Ja, det vil jeg også. Jamen, det er så altid en fornøjelse, Karl. En fornøjelse og nyde solskinnet. Ja, i lige måde, hvis du finder udenfor på et tidspunkt. I'll try. Hey. Hey.